Velkommen her til What to Watch Backstage, hvor dagens gæst blev uddannet som skuespiller i 2016 og ret hurtigt faktisk blev tilknyttet øh, fast til det kongelige teater. Sidenhen så har han lavet øh, store danske film som Margrethe den Første, Ingen Kender Vejen, Øh, en øh, lille uafhængig film, Chrysanthemum, øh, og også i biograf, den film, der går i biograferne nu, når befrielsen kommer, Anders Walter, og lige om lidt i Nicolai Sels starten der også er valgt som det danske Oscar-bud. Han har også været med i øh, store, meget populære CD-serier, nemlig Herrens Veje, øh, Fred til lands, og så kommer han i Carmen Køllers Sæson 2 lige om lidt. Det er selvfølgelig Morten H. Hey Andersen. Velkommen til. Tak. Jeg sagde lige, at Køller, Sæson 2 ligesom er krogen til, at, at du sidder her i dag, så jeg kunne godt tænke mig at starte med at høre, hvordan er det at vende tilbage til en karakter? Er det lidt ligesom at tage en frakke på, man godt kender, og så sidder øh. den sådan set meget godt, eller er det faktisk lidt svært at vende tilbage til en karakter? Æm, nu filmede vi jo uh, Sæson 2 lige efter Sæson 1. Uh, så vi havde bare en sommerferie, så på en eller anden måde uh, nåede jeg ikke rigtig at komme langt væk fra ham. Jeg tror, det bliver... Det bliver mere underligt at komme tilbage her til sæson 3 næste gang vi går i gang med den. Men, øhm, men ja, det var ligesom at være... Altså, det var ligesom efter sommerferien, der, det var ligesom at vende tilbage til en ven. En meget kompliceret øh, ven, som øh, jeg virkelig godt kan lide at bruge tid sammen med. Øh, altså Axel Byvang, var virkelig en, en spændende karakter at arbejde med, fordi han både er øh, sin egen held og sin egen skurk i det der univers. Og det er, det er sindssygt sjovt at arbejde. Inden vi lige taler lidt mere om Axel, øh, kan du lige lidt? kan du, kan du afsløre noget om, hvad vi kommer til at se her i sæson 2 af Carmen Køllers? Jamen, ude at afsløre for meget, så kan <laughs> jeg sige, at, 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 der er jo gået noget tid siden første sæson, og fabrikken er jo bare vokset, og deres uh, succes er vokset, og dermed også Axels uh, magt. Og uh, det har den her, den her mand, som kommer fra meget meget fattige kår. Han skal lige finde sig selv i sin nye position, og det der med at det er koldt på toppen og den slags. så der er nogen han har nogle eksistentielle spørgsmål der, samtidig med at der bare er så mange forskellige agendaer for alle de ansatte, som han skal jonglere med. Så der er lagt op til sådan selvrensagelse og en masse drama. Ja, Jesus en masse drama. Uh. Så har du heller ikke afsløret for meget. <laughs> Det var meget blødt. Ikke? Det var meget... <laughs> men ja. Axel Byvang er jo en et, han heller var, ved at sige, han er jo den rigtige øh, øh, Arne mm. øh, er jo er jo død nu, mm. men han var et rigtigt menneske. Er der forskel på, som skuespiller, at spille en karakter, som er baseret på et rigtigt menneske, der går derude et eller mm. andet sted, øh, gjorde det på det tidspunkt, I startede serien, øh, eller en ren, sådan fiktiv øh, person? Jeg har tænkt meget på det der. Æh, især fordi i starten, da jeg blev tilknyttet Carmen Køllers, der, øh, der hed rollen stadig Arne, øh, og var ligesom baseret på, Arne Bybjørn, øh, den virkelige grundlægger af Kamekøles. Øhm, og jeg har selvfølgelig læst ekstremt meget op på ham og undersøgt øh, hans liv og snakket med folk, der har kendt ham. Øhm, men på et eller andet tidspunkt, så må man også bare ligesom acceptere, at fiktionen kan ikke rumme et helt menneske. Man kan ligesom prøve at ramme essenserne eller... Øh, koge personen ned til, en, øh, til, til nogle character traits og, og, og låne fra den virkelige historie, så altså ligesom gør det til en... Øhm, altså, det er jo på en måde en abstraktion over det her menneskes energi. Og så fordi, at jeg eller Mette Heno, så valgte, at... at Som forfatter skulle, på ja, så jeg valgte, at vi skulle ændre navnet, så han... Fordi ellers så var han den eneste med et navn, der befandt fra den virkelige verden. Alle andre er ligesom fiktive karakterer. Så vi besluttede, eller hun besluttede, at han skulle være... En fiktiv karakter, også som er baseret på den virkelige person. Og i og med, at navnet blev skiftet, og det blev en fiktionskarakter, altså Axel Byvang, Så er han på en måde, altså en fiktionsudgave af virkeligheden. Så det er ikke, jeg har ikke været ude efter at lave en dokumentar. Jeg har ikke, jeg er ikke gået efter at skulle ramme en bestemt øh, tonalitet i stemmen eller noget. Jeg har ligesom prøvet at på den ærligste måde, jeg kan, at finde ud af, hvad var Arnes. Øh, drivkraft, og dermed også aksels, og så ligesom udfolde det i, i arbejdet. Og så, er der jo en masse, så giver man jo skriftet jo rigtig meget. Der er jo mm. et plot og en historie, som forfatterne bestemmer, og det er heldigvis mega sjovt, det de skriver og laver. Så, <laughs> så det er noget med at slippe hensynet faktisk til det rigtige menneske, mm. og, som giver en større frihed. Øh. ja, jeg ved ikke, altså jeg kan godt lide, jeg kan godt lide at researche på mine roller, altså, øh, men det er meget vigtigt, at det ikke skal være en, en eller anden øh, skoleopgave. Det er meget vigtigt, at, at researchen ikke bliver dogmatisk, men at det bliver, jeg undersøger tingene så meget, at jeg føler, at jeg har lidt, øh, lidt benzin i, øh, i, tanken til at kunne slippe det hensynet. Ikke? Mm. Så vide nok til, at man ved nogenlunde, hvad er det for et univers, jeg navigerer i, eller hvad er det for et menneske, jeg repræsenterer her. Øhm. Og det sjove var jo, med, jo mere jeg researchede på Arne, jo mere følte jeg at godt, jeg kendte ham. Der er et eller andet med den der, jeg er også selv tvilling, han er tvilling, går meget op i stjernetegn. Der var noget med restløshed og et eller andet. Og så tror jeg bare at på mange måder, at han, Arne er nok mere modig, end jeg selv er i virkeligheden. Men, øh, han, øh, men det var bare virkelig spændende at låne noget af hans mod til bare at være sådan hemmelingsløs. Og du gør nemlig meget ud af din research, ikke? Altså til uh, Herrens Veje, der fulgte du uh, en præst, og mm. til Fred til Lands fulgte du, uh, var du i noget mekanikermiljø og så yeah. videre. Og altså, hvad, hvad har du gjort? Du ser du har uh, sat dig, prøvet at sætte dig rigtig meget ind i den virkelige Arne til Axel karakteren her. Så yeah. på, for, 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 fortæl lidt om, hvad du har gjort uh, uh, for at forberede dig til den her uh, rolle. Jamen i de andre tilfælde, du nævner der, Herrens Veje og Fred til Lands, der, er det jo, der, der gjorde jeg meget af det, at jeg øh, undersøgte altså, miljøet omkring Fred til Lands. Han er mekaniker, ham jeg spillede der, Mike. Øhm, og det, jo, det var jo ikke så meget, det var bare for at prøve at lande lidt i miljøet, og så se om jeg kunne blive inspireret af nogle ting. Det er tit ret ukonkret, hvad det er, jeg leder efter. Men så lige pludselig kan det være, der kommer et eller andet, hvor man er sådan, ah, det er fedt, de altid lægger deres øh, værktøj på den måde. Hvis man gør det hver dag, så lægger man det på den måde, eller sådan. Mm. Øhm, så det er bare sådan nogle små ting. Og øh, med Herrens Veje, der var jeg jo lige kommet ud fra teaterskolen, og jeg ville bare så fucking gerne gøre et godt stykke arbejde. Så ja, og der tror jeg måske også, at jeg har researchet lige overkant. Jeg ved det ikke <laughs> helt, men, men der, jeg mødtes med mange forskellige præster, for at prøve at finde ud af, hvordan er man moderne præst i dag. Og, øh, og øh, August i Herrens Veje, han var jo også øh, feltpræst, så jeg snakkede meget med dem om krig og død og... Øh, Hvorfor, hvis der er en Gud, hvorfor er der så meget ondt i verden? Det er stort spørgsmål der. Jeg havde sådan nogle filosofiske snakke med dem om det. Og så må jeg bare skuffe en lille smule i forhold til research til Carmen Køllers, fordi jeg faktisk fra starten havde en ret stærk intuition med, hvad jeg ville den her gang. Fra starten. Så jeg, jeg, jeg læste op på Arne Bybjergs liv, og kunne ret hurtigt mærke, at jeg, jeg min fornemmelse er, at jeg allerede godt ved, hvem han er. Altså, jeg havde allerede en kontakt til, til, den der historie, han havde. Um, så jeg har researchet en lille smule mindre den her gang, fordi um, det faldt mere naturligt på en eller anden måde. Har det båret frugt? Altså, hvordan har din egen oplevelse af det så været at researche mindre i, i din verden? Mm. Nogle gange har det brugt, frugt. Det ved ikke, hvad du tænker på. Hvad jamen, har du, har, du, gjort, jamen, har det gjort en forskel? Har det været en bedre proces for dig, eller en, en mere udfordrende proces? Mm, jeg tror ikke, jeg kan ikke sige, om det har været, jeg kan ikke sige, om det har været bedre eller dårligere. Jeg tror, alle processer er forskellige. Jeg tror at nogle gange, hvis man som skuespiller påstår for meget, man har en metode, mm. så tror jeg også at nogle gange, det er noget beskyttelsesnød. Altså for at beskytte sig selv. Så jeg, jeg tror bare, at jeg finder ud af, hvad hver ny opgave kræver et eller noget andet. Et eller andet. Det er klart, at der er altid, der er altid nogle, nogle faste ritualer med at sidde og finde nogle, nogle film, der kan inspirere, eller nogle billeder, der kan inspirere, eller noget litteratur, der kan inspirere. Sådan, sådan noget en fase er der altid for mig, men, men jeg kan ikke sige om det er en bedre eller dårligere proces. Jeg kan bare sige, at det er en virkelig, virkelig sjov proces at spille Axel Byvang, fordi han, øh, han også er sådan stor og teatral og sådan noget, og det var, havde jeg bare helt privat rigtig meget lyst til at prøve at gøre foran en kamera. At man ikke altid kunne gøre det på scenen, men ligesom prøve at være lidt, lidt større øh, i mit spil. Ja. ja, og du spiller jo faktisk, du skal lige indskydes, også teater. Mm. Du er lige nu i gang med Don Juan. Mm. På, som skal opføres på det kongelige. Ja, vi har premiere her om, om to uger. Ja. Så det, det er virkelig virkelig spændende. Der får du i hvert fald lov til at, at spille ja. stort ud, ikke? <laughs> jeg ja, jeg spiller jeg spiller jo Don Juan i den og han er virkelig all over the place i ja. den forestilling, så det jeg håber folk kommer ind og ser det. Ja. ja. Det tror jeg da også, de gør. <laughs> men tilbage til kampen, Køllers. Ja. Øh, Altså, Noget du har fået en reaktion fra øh, den virkelige arne til din øh, Aksel-karakter? Øh, jeg snakkede aldrig selv med ham. Øh, der var en masse øh, logistik omkring, at det var corona, og han var i Australien. Han boede i Australien, ja. ja. Øh, men jeg fik fra at vide fra vores producer, at øh, han havde set de første fire afsnit og var glad for dem. Og så har jeg fået nogle, nogle rigtig, rigtig søde, og meget jeg er meget taknemmelig for øh, de beskeder, jeg har fået fra øh, hans sønner, der har set det. Og øh, føler, at de kan se deres far i det. Og det er jeg rigtig glad for. Det er en Fordi, stor gave. Ja, det er jeg rigtig får. dejligt. Ja. Ja. Og det er jo som sagt ikke ikke meningen, at det skal være ham en til en. Det er ikke, mm. ikke sådan en dokumentarisk uh, biopic-forsøg uh, på det. Men, uh, men det prøver at indfange hans energi på en måde. Ja. Og det synes... Det har jeg synes, de har gjort med sæson 1, så jeg håber, at de kan se, se det i sæson 2 også. <laughs> nu fik du lige for at nævne, at øh, nu skal I jo så øh, i gang med en sæson 3 nu her. Mm. Ikke? Og det var jo sådan, at du skulle øh, ligesom underskrive øh, den her serie, ja. der skulle du forpligte dig til tre sæsoner af ja. den. Øh, Altså, hvordan var det? Var det sådan lidt nervepirrende at skulle ligesom forpligte sig til 60 år? Eller er det, det bare var fedt, sindssygt at... nervepirrende. Altså, ja. det tog mig rigtig lang tid at, at, finde ud af. Fordi det er så lang tid, og, og jeg var så privilegeret, at jeg havde også andre ting Præcis. i gang. Øhm, og der var, jeg blev nødt til at vælge noget fra på grund af det, og jeg har jo valgt ting fra. Men omvendt, jeg sad, jeg, til sidst var jeg bare sådan... Øh, jeg ved ikke, hvornår jeg får lov at portrættere en så interessant karakter over så lang tid igen. Altså, den er her nu, ligesom, den opgave. Mm. Det vil være for sindssygt at sige nej til. Altså, det var et man manuskript. Det eneste, jeg var bekymret for, det var tidshorisonten. Øh, og hvad, de, og så, hvad vores udtryk ville være i den. Fordi tre år er lang tid, hvis man ikke tror på projektet. Ikke? men jeg kunne bare mærke, at jeg troede virkelig på karakteren, og jeg troede virkelig på de manuskripter, jeg fik lov at læse. Øh, øh, fordi jeg var sådan, jeg blev nødt til at læse noget mere, og så fik jeg lov at læse nogle tidlige drafts, og så var det bare vildt sjovt. Jeg havde lyst til at spille det med det samme. Så, øh, så jeg var sådan... Jeg er tit blevet slået ihjel eller skrevet ud af serier efter sæson 1, så jeg var sådan her, jeg har også brug for at lave mere end en sæson nu. Det har jeg brug for at prøve. Ja. Okay. Og det er også ærgerligt der altså. <laughs> have sådan en track record, der ja. altid, og, ja, altid kun at med i sæson 1. Så jeg er meget, jeg er meget glad for at prøve at udkomme med en sæson 2 nu. Men lider man lidt af, eller meget af FOMO, altså Fear of Missing Out som skuespiller, når man ligesom står og er så privilegeret selvfølgelig og står i en situation, hvor man kan, hvor man kan vælge mellem flere mm. ting? Ja, altså det, det, er sådan sjovt, fordi det er jo klart, at det er en vild privilegeret situation at her arbejde, men det er også klart, at det er et nyt problem at skulle navigere i det, synes jeg. Så jeg har lidt meget FOMO. Jeg er blevet meget bedre til at falde til ro, men jeg har haft meget noget med valg i vores branche. Nu snakkede vi lige om det, inden interviewet startede. Det der med at være freelancer, ja. at man skifter meget. Det der er jo hele tiden et valg, en ny øh, jobsøgning, og øh, det betyder vildt meget for mig, det øh, vi laver, Æh, at lave film og teater. Og det skal være ordentligt, det skal være godt, ligesom. Så, øh, så der har været meget tvivl i forhold i med valg, øh, det næste projekt og sådan. Men øh, jeg synes, min FOMO er forsvundet med alderen, <går> og der er kommet lidt mere sådan, ro på. Og jeg prøver at blive bedre til ligesom, at værne om den, den ro, jeg er det sted, jeg skal være, og det, det er godt. Mm. Så er lidt bedre til at navigere i, yeah. øh, i det. Fordi udefra set, så ser det ud, som om du er meget om, en meget ombejlet herre. Ikke? Der, mm. der har været mange øh, både film og serie mm. øh, projekter du har været med i. Vi taler også om det, inden vi gik i gang. Det kommer sådan lidt i klumper, så lige nu mm. er der virker det til, at der er rigtig meget, øh, du er med i. Så, så hvad er det, hvad vælger du ud fra? Mm. Altså, hvad er det, der tæller, når du så sidder for eksempel og har flere muligheder? Mm. Øh, hvad er det så, der gør, at du vælger det ene frem for det andet? Der er sådan forskellige parametre. Der er jo, øh, der er jo øh, manuskriptet først og fremmest, og så er der instruktøren, og så er der øh, kollegaerne, altså de andre skuespillere. Øh, og så nogle gange kan der også være kontrakten eller pengene. Men den har ikke, øh, ikke været så interessant i forhold til de andre. Hvis de andre ikke er der, så er den ikke interessant. Men, hvis, men, men i sidste ende er det manuskriptet, ikke? Det er det, man skal stå og sige. Øh, og så... Øh, ja, så det er meget det, jeg, sådan, jeg sådan kigger efter. Og nogle gange kan man godt, hvis man har et manuskript, man ikke helt forstår, men det er en instruktør, man virkelig tror på, så kan det være, at det, det også er noget. Øh, og hvad, hvad jeg, jeg skal bare kunne, på en eller anden måde kunne mærke det i, i maven, ikke? Altså, men det er så svært at beskrive, hvad er det? Det handler jo bare om, at, at det på en eller anden måde er øh, øh, menneskeligt, eller sådan. Der er en eller anden form for, det fortæller noget om os mennesker. Vores relation til hinanden, eller til naturen, eller til øh, Gud, eller noget spirituelt. Eller, altså, det fortæller noget om alle de der ting, som kan være svære at indfange i øh, alt det, som måske er lidt svært at sætte ord på mm. dagligt. Så der skal være et eller andet af det i det for mig, mm. så jeg kunne mærke, at findes. Ja. Er det også, altså nu er det hedder det her program med Backstage, så det er også sådan lidt et, et, et indblik ind ja. bag ved alt det, vi heller vi ikke ser øh, ud til altid nødvendigvis mm. i film og serie. Øh, er der også, også stadigvæk, selvom du ser ud til at være meget ombejlet, altså er der stadigvæk afvisninger? Er der stadigvæk øh, roller, ja. du ikke får? Du ved, altså hvordan, hvordan er det game bagved? Jamen fuldstændig der er masser af... af ja, og, og det er også sjovt, når man sidder og snakker om, hvordan vælger du roller. Jeg også sådan, det er ikke fordi, jeg bare går ind i en eller grocery og siger, ja, jeg kan vælge det hele. Så er det, altså, det er tit også... Uh, man, på en eller anden måde tror jeg, at bliver, jeg bliver nødt til at tro på, at de roller, jeg ender med at lave, det er det dem, jeg skal lave. Um, fordi det bliver, jeg bliver, alt for bittert, hvis man troede, man, man synes hele tiden, man skulle lave noget andet, end det, man laver. Det er alt for bittert, ligesom. Så, uh, og det er klart, at jeg går stadig til casting, så får afvisninger, og jeg bliver prikket på skulderen. Kunne du tænke dig at være med i det her, og så hører jeg aldrig noget igen? Eller, du ved, det sker hele tiden. Mm. Så det er ligesom gamet. Så jeg tror, det vigtigste for mig er i hvert fald bare at, at være, altid være venlig, men også ærlig i det. Er der en rolle, hvor du har tænkt, den gad jeg godt have haft, som du ikke fik? Ja, vil du sige det? Nej. Men det er da det helt klart. Det er da det helt klart. Masser ja. af dem. Men ja. altså, tit så ender det så også med, at den rolle, jeg så ikke fik, så kan det være, at jeg ender med at sidde og se filmen, og så tænke, jeg kan godt forstå, at det ikke skulle være mig. Eller, jeg, eller også, så sker der nogle gange noget andet med, jeg det fik ikke den rolle, men så landede der noget andet i mit skød, altså en, en teateropsætning eller noget andet. Øh, og så var det i virkeligheden det, der var forløsende at lave. Så tit så kommer den der med, Øh, der, man bliver på en eller anden måde nødt til at tro på, at det, det der, what's gonna happen, what's gonna happen. Mm. Altså, det, er sådan, det, er det, der, det er det, der skal ske ja. på en eller anden måde. Ja. Vi øh, snakkede om, inden vi gik i gang med morgen, at øh, Don Juan, som spiller på Det Kongelige, ja. er instrueret af Anna Annabels, Balslev, ja. som er sådan en forholdsvis ny dramatiker mm. eller instruktør. Ja. Øhm, og i helt du nævnte det nemlig selv, og det er derfor, jeg kom i tanke om det nu, det her med, at der ligesom, er en ny generation ja. på vej. Øh, mærker du det samme, sådan lidt generationsskifte i dansk film også? Og, og hvad betyder det, tror du? Jeg ved det ikke. Det har sgu svært at være svar på. Mm. Jeg ved ikke, om om jeg kan mærke, at der er et generationsskifte. Jeg kan mærke, at nogle af de unge instruktører, jeg arbejder med, i forhold til alt, hvad vores, vores branche har været igennem af, god udvikling i forhold til MeToo 2 og øh, rollefordelinger og sådan noget. At der er også diversitet nu har også. Ja, præcis diversitet og nu har vi hele, hele øh, altså der, der, er bare en, der er en udvikling af at man øh, man er lidt man er lidt sødere ved hinanden oplever jeg mm. øh, ikke fordi man er ond <laughs> i, øh, i de andre sammenhæng men bare fordi der er en der er, vi er ved at finde ud af hvilken sprog vil vi vil gerne have i branchen tror jeg i blandt øh, yngre filmskaber. Og så kommer der jo stort som Chrysanthemum, som er en fortælling fra et, altså mm. et uvandt sted, kan man sige, i ja, dansk ja. film, ikke? Jo. Øh, foregår i Nordjylland. Ja, i Thy. Ja, i Thy. Mm. Ja, og Christian Andersen. Ja. ja, nej, det er... Hvad hedder det? Christian Bengtsson. Bengtsson, sorry. Ja, ja. Ja, det var... Men det er også fordi Synkefri kommer ud om lidt. Ja, ja. Og... Men det er... Hvad hedder det? Nej, men Chrysanthemum, det er Christian Bengtsson. Det var fuldstændig fantastisk oplevelse at arbejde med ham. Altså, Øh, virkelig fedt, og øh, han var også en af de der typer, hvor han gav mig et manuskript, som bare var helt vildt godt øh, at læse. Men jeg var, havde lidt svært ved at se, hvordan jeg skulle løse det, og så fik jeg lov at se hans kortfilm. Og så var de bare så smukke, altså så godt fortalt. Det er sjældent, at en instruktør kan få en til at tro på et univers på en, en kortfilm. Sådan virkelig tro på det, og det kunne han bare. Så jeg, var meget, jeg havde meget tillid til ham og hans måde at lave film på. Mm. Og han er helt klart en, vi kommer til at høre mere til. Det tror jeg også. Mm. Christian Benson han skal nok uh, få navnet ja, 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 <laughs> korrekt. Præcis. Jeg kunne godt tænke mig at og, og og skrue tiden lidt tilbage, morgen, fordi, ja. altså Hvor tidligt vidste du, at du ville være skuespiller? Øhm. Oh, man, jeg, var, jeg var virkelig i gang med, jeg ville mange ting. Altså, jeg ville være tegneserietegner i mange år og lave tegnefilm og og så ville jeg være professionel skater, hvilket var meget en ønskedrøm. Det kunne jeg aldrig blive, men jeg skabede meget. Og så, øh, så vil jeg... jeg havde sådan en periode, hvor jeg ville være matematiklærer. <laughs> så jeg har virkelig været øh, Intet meget... mindre end matematiklærer. Ja, en ja. men, øh, men jeg Den jeg hører tror... man ikke så tit. Nej, men det er fordi jeg, jeg kunne virkelig godt lide matematik i skolen. Øh, men i hvert fald så tror jeg, at det, det startede i... Øh noget 8. klasse, begyndte jeg at være med i noget teater, Teater lege og sådan noget, i de kreative fag på min skole, sådan to timer om ugen. Og øh, så kom jeg på efterskole og havde et punkband og sådan noget der, og vi gik, øh, gik rundt og spillede. og øh, Så der performede jeg meget og var også med i meget teater, mens jeg gik på den efterskole. Og da jeg så kom i gymnasiet efter efter efterskolen, så var jeg ligesom sådan ret skoletræt jeg passede mine ting og sådan noget. Jeg var virkelig øh, en duks på den måde. Men, <laughs> men, jeg havde alt mit fokus var ligesom på at melde mig til amatørteater uden for gymnasiet. Så jeg lavede sådan en masse på Fyn, der har man meget... Eller i hvert fald, det var jeg kommer fra, Nyborg, der har man meget øh, øh musicalteater. I forhold til en ret lille by, så er der ret mange musicalgrupper. Så jeg har lavet forskellige musicalopsætninger. Sådan noget Jesus Christ Superstar. Så du kan og, faktisk også synge? Ja, men... men <laughs> Jeg vil ikke sådan gå rundt og sige det til folk, okay. <laughs> men hvis jeg skal synge, så kan jeg godt lære en sang. Ja, okay. Det har jeg, ikke, men det er ikke, altså jeg synger for mig selv. Altså. Men øh, Så der optrådte jeg en masse og prøvede at blive bedre. Og så havde jeg en dramalærer der på gymnasiet. Vi lavede den eneste ene, The Musical. Og øh, jeg spillede Niller mm. og havde en masse sang. Det sådan noget Thomas Helmi-musik. Og så efter vi havde spillet, så sagde hun til mig, at hun synes, at jeg skulle prøve at gøre det professionelt men jeg lige skulle gøre gymnasiet færdigt først. Og så det lyttede jeg meget til. Ja. Og du havde også meget støttende forældre, fordi det hører man jo så tit, så er der mm. sådan nogle forældre, der er lidt imod, at man vælger mm. at gå den ned den vej, men du havde faktisk nogle forældre, som støttede dig i dit valg. Jamen jeg tror, jeg har nogle forældre, som er ekstremt empatiske og meget, meget søde og meget usikre på, hvad fanden det er at være skuespiller. <laughs> så mere end at de støttede mig, så var det mere som om, de ikke ville stå i vejen så, okay. de, så de beklagede, at de var mest, de var mest utrygge over for min søster og sagde, hvad skal vi gøre, og hvad der kan vi hjælpe ham og hvad laver vi og sådan noget. Hvad, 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 hvad hvis han bliver ked af det? Hvad hvis det ikke lykkes? Hvad hvis han? De var mest bekymrede for, at jeg ville blive øh, ked af det. Er mm. det, fordi der er så meget afvisning i. Øh i den her branche. Når de prøvede at beskytte deres ja, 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 sind, Morten. Ja, virkelig. Så, og ved ikke at tale til mig om det, så talte de mest til min søster om det. Mm. Men de støttede mig på den måde, at da jeg begyndte at give udtryk for teateret, hvilket var noget, jeg kunne lide, så købte de årskort til Odense Teater. Ikke? Så var vi inde og se sådan noget seks forestillinger om året. Og det var vildt for mig, mand. Og jeg blev helt forelsket i Samuel Beckett og Eugene UNESCO, som er sådan de store absurdister fra ja. efterkrigstiden. Og den form for teater, som var så altså, weird... Meget, meget, altså det var virkelig sådan, det åbnede virkelig mit hoved på en helt anden måde, end de der musicals, jeg havde været med i. Det der med at se. Absurd jeg så, teater på den Ja, jeg så UNESCO's Den Skaldede Sangerinde, som er sådan, hvor der, der er blandt andet en scene med to mennesker, der ikke kan huske, hvem hinanden er. Og de får en kærlighedshistorie, og så vil de hjemme og være sammen, og så finder de ud af, at de bor det samme sted, og i virkeligheden er gift. Og sådan nogle absurde historie. <laughs> ja, historier, ja, ja. Jeg var sådan, ah, det er fedt, det kunne jeg virkelig godt lide. Og hvornår er det så, altså føler du, at du har fundet din rette hylde? Er det det, du skal, og det er det, du skal resten af dit liv, Morten? Jamen, jeg tænker der en gang imellem på den der matematiklærer. <laughs> <laughs> ja. Jeg, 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 ved det ikke. Jeg, jeg tror, øh, jeg tror stadig, jeg er i gang med at finde ud af, at det er, at det er okay, at jeg er her. Og jeg elsker virkelig film og øh, teater. Jeg elsker det af hele mit hjerte. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde skal stå bag kameraet, eller jeg skal prøve noget andet, eller... Jeg ved det ikke. Men lige nu er, er jeg meget, meget glad for at få lov at skabe karakterer, som jeg prøver at gøre så store som muligt, mens de bevarer troværdigheden. Ja. Hvornår har du oplevet, eller får du den største tilfredsstillelse ved at være skuespiller? Er der et enkelt øjeblik, eller er der en følelse? Det er to ting. Tror jeg, hvis jeg skal prøve at snævre det ind. Den ene er, når jeg laver en film eller en, en tv-serie, og at jeg øh, ser den og kan se noget andet end mig selv. Jeg kan se, at det, jeg har gestaltet et menneske, som ikke er mig mm. i den der. Det kan jeg rigtig godt lide. Det lyder måske lidt højpandet, men det er meget tilfredsstillende. Jeg forstår, ja. Og øh, så på, på teatret der elsker jeg, når, øh, når, når, der, når når man har kontakten med publikum. Altså kan mærke, at vi, vi, vi fortæller den her historie sammen. Det det, der er så fedt ved teater, det er, at øh, hvis du først får kontakt til publikums fantasi, så klipper de den vildeste film i hovedet. Der klipper meget hurtigere end noget andet medie kan gøre. Og den følelse af at lytte, den er fed. Det kan rigtig godt lide. Mm. Og hvad, hvad, altså hvad står sådan ambitionerne på sådan i nærmeste fremtid? Er der noget du selv, selv tænker at det her det vil jeg gerne eller det her det skal jeg? Nej. Jeg. Du tager det som det kommer. Going with the flow. <laughs> det er klart, at jeg, jeg godt gad at prøve at arbejde uden for Danmark også, men øh, jeg har det også meget sådan at øh, jeg arbejder for det, men det, det sker hvis det sker, og lige nu er jeg bare virkelig glad for de opgaver, jeg får lov at lave herhjemme. Mm. Så øh, jo mere interessant arbejde, håber jeg på. Ja. Det skal nok komme. Nu har jeg lige tre hurtige til dig. Ja. Og du må selv om du vil svare kort eller, eller langt på det. Yes. Hvad bruger du mest tid på på sættet, når du ikke er i optagelse? Og beatbox. <laughs> really? Kan ja. du give en prøve? <laughs> Nej. Du kan svare. Det er ret irriterende, tror jeg, for nogle af mine kollegaer. De nu stopper du. Det er eller noget. Jeg har no, eller Ja. <laughs> Sjovt. Det, den havde jeg ikke lige set komme. Æh, skal skuespillere tage del i den offentlige debat? Mm, ikke... Det kommer an på, hvad den offentlige debat handler om. Hvis jeg synes, er det er rigtig godt, at, øh, ja. jeg synes, det er rigtig godt, at vi taler om, hvad, hvordan, øh, hvordan det nye lovforslag øh, indskrænker øh, kunstners øh, frirum. Ikke? til at øh, lave kunst øh, omkring, altså koranafbrændingen, lovforslag om usømmelig, eller hvad det er, hvad er det, de siger, usømmelig adfærd, eller et eller andet. Mm. Øh, det er vigtigt, at vi får defineret, hvad det betyder for os kunstnere. Der synes jeg måske godt, at vi kunne larme lidt mere og skuespillere. Ja. Hvis dit liv skulle laves til en film, mm -hmm. hvilken genre ville den så være? Psykologisk thriller spændende. <laughs> Den psykologiske thriller om Morten ja. H. Hey Andersen instrueret af David Fincher. Oh, yes, ikke dårligt. Ja. <laughs> det er de rigtig de god film. <laughs> <laughs> Tre hurtige svar på det, uh, Morten. Tak for det, og tak for din tid nu. Og uh, held og lykke med alle de ting, der kommer med dig lige om lidt. Tak. Fordi det er, hvad skal vi lige ramse op, Carmen uh, sæson 2. Det er bare starten, der kommer i biograferne lige om lidt. Uh, og så er det Don Juan på det uh, i Teater. Bare sådan lige forløbig, ja. ikke? Jo, ja, i oktober. Ja, <laughs> ja. <laughs> i oktober sammen. Så tak for det, og øh, tak fordi I så med.